Hej, jeg tænkte lige, at jeg vil vise jer mit opsætning med min bremse og det hele, fordi jeg kan forstå, at jeg ikke er den eneste, der har haft de problemer med det, at der ikke følger alle ting med og så videre. Så kan jeg lige få vist de ting, jeg har lavet på det, og hvordan jeg har sat det hele op. Okay, det første, der skal laves, det var selvfølgelig, at det hele skulle monteres med slanger, og jeg skulle sørge for, at det ikke gik på nogen steder. Og til det, der var jeg over hos min ven Kim Holm, som har sit hyggefirma K. Holms RC Service. Det håber jeg okay, at jeg siger. Og sammen der fik vi, for det første fik vi sat bremsemasteren på her, og den sidder bare lækkert, den går ind og er bygget sammen med motormountet. Og så skal man, problemet er, at der følger ikke en stang med hertil. Det ved jeg ikke, jeg tror det er normalt. Jeg har ikke rigtig kunne forstå andet på folk. Så det må jo bare være det. Og dertil, der havde jeg heldigvis et gammelt throttling cage, ligesom det her faktisk, fra en HPI liggende. Og det fik vi da bare lige klippet til, meget kort. Og så fik vi lavet det her. Vi har lavet en masse med en fjeder og masse fine ting og noget gummislange, men det eneste, der faktisk virker, det er bare, hvis den går direkte på, som her. Fordi ved det andet, der hænger den fast i buret, og det giver langsom gasrespons, i hvert fald på servoen. Så har man også samtidig, at mit karosseri, man kan se her, jeg har været nødt til at klippe det til. Ej, hvor er det grimt. Det slider malingen af, og det går på derinde. Det er heller ikke for fedt, når man er ude at køre, hvis det lige pludselig sætter sig fast. Så var det næste problem, hvor fanden jeg skulle lægge slangen hen. For det første er det lidt problem, når det er en shorty, at det er så kort, der er ikke specielt meget plads til det. På den normale kan man jo bare lægge den hen over modtagerboksen, men det er altså ikke meget af ved min. Så vi fandt ud af, at den lige kunne ligge nede i rillen her, og så ind over sammen med ledningen til tællerbrikken. Jeg overvejer at stribe den sammen, bare lige for at de sidder der. Og så her går den ud, og vi fandt ud af, at den skal bare kunne ligge og hoppe lidt op og ned alt efter, hvis der skal være noget der. Så den sat fast med strips, så den ikke, altså den behøver ikke kunne give sig her, der skal den bare følge med op, når bilen affjeder jo. Men herinde, der fandt vi det problem, at på de viste billeder, når man køber sættet, så vil de gerne have, at man kører den ind igennem her, der er et hul, og så ud, og så ind her, og tilbage igen til bremsemaster. Men på den måde, så vil der være meget større chance for, at den gik på herinde. Det kan man klare med en strips her, men så kom det igen, at den kunne sidde fast herude, og alt muligt. Det var bare mega problematisk. Så vi fandt frem til den løsning, at man sætter sgu da bare ting herind over. Som man kan se, så hvis jeg drejer helt, så den bliver derinde, og den kommer ikke i nærheden nogen steder, hvor den kan sidde fast. Og så ser det jo bare fedt ud, når det sidder foran. Heroppe, den kan fint affjede, den kan dreje. Altså nu har jeg ikke turnbuckles i, den venter jeg på fra USA. Men jeg kan dreje helt ud til den her side, uden at skære noget. Og samtidig gør det herovre, fordi at den simpelthen den har nok spil i det hele, til at den ikke begynder at flytte rundt på den ende, fordi det tænkte vi meget på i starten, da vi byggede det, at den her skulle bevæge med. Men hvis bare man har lavet det sådan her, så rykker det sig ingen vejen. Så er det næste, som jeg også har lagt billeder af, op af på bloggen, at der, ventilerne her, de stod bare åben, og det synes jeg mildt sagt, det var pisse irriterende, fordi det havde jeg prøvet en gang før, hvor jeg fik skidt ned i dem, og så kommer det ind, og så bliver det helt utæt. Og det er dyrt at reparere, det tager lang tid, at det er beskidt, og så virker det ikke, når man skal bruge det. Så der har jeg bare lavet med benzinslange og så en prop fra et eller andet nøglering sæt, jeg havde. Og det samme har jeg gjort her, bare med en skrue i. Og det er nemt bare at hive af, plop, hvis man endelig skal på, fylde på dem, og det skal jeg nok, jeg har lidt bobler histet her. Men det er ikke rigtig noget, der spiller ind, fordi den kan blokere og alt det, den skal. Og hvis man lige vil se, så tænder jeg lige her. Og ja, den skal jo hyle lidt. Så det kører det hele bare. Det går ikke på nogen steder overhovedet. Jeg har valgt at sætte den længere ind her, og jeg tror altså ikke, det er noget problem, men hvis det er, så må jeg bare bygge noget nyt på det. Det var det, vi fandt frem til, der bare virkede fint. Lige prøve at stille den ned her ud over kanten, sådan der hjulet det kan køre frit rundt.
og blok. Og når man så har det her, så er det ekstremt svært at rykke rundt, så det må sgu være godt nok til, at den kan blokere, når det er. Det så hjælper det også meget, at jeg har en OK hurtigere. Det er for fuld styreudslag på det ene til det andet. Meget hurtig og stærk servo. Jeg fik fingrene i klemme før, da jeg prøvede at flytte på slangen og komme til at skubbe til den. Det kan jeg godt anbefale at lade være med, fordi det gør fucking nat, for at sige det helt. Det var ellers det med bremserne. Hvis det er det noget, I kunne lide hår, så vil jeg da tænke over, at det kunne man lave. Det er fedt. Så får man også forklaret meget bedre end på skrift, og så kan man se, at det hele det virker. Som nok er vigtigt for en del folk. Moin!